Hej, jeg hedder Jens Østergaard, NLP og hypnoterapeut. Panodileffekten, det er et begreb, jeg arbejder meget med omkring mine klienter. Fordi panodileffekten er jo en kulturel ting. En kulturel ting, som jeg også selv har lært helt fra barnsben. Jeg er bondefødt og kvejet opdraget, som det hedder. At det ude på landet, der skulle man jo nærmest have sine arme til at falde af. Eller hovedet begynder at trille løs, før man egentlig rigtig var syg. Det går sgu nok. Jeg skal bare lige have min far, han tog lige en ekstra kibernakker skarp, hvis han havde en dårlig dag, og så gik det sgu nok alligevel. Men det er også kulturelt for os, at vi har en verden lige nu, hvor i Danmark har vi 9% af Danmarks befolkning, som har depressioner, som er stresset, som tager psykofarmaka. Fordi det går jo nok, men jeg har ikke lyst til at arbejde rigtigt med årsagen, for det tager lang tid. Og som nogle klienter siger, jeg har ikke lyst til at gå igennem den her smerte, jeg lige har været i, fordi at det har jeg ikke tid til. Vi skal kunne agere, præstere og være effektive, og vi skal smile og være glade. Men rigtig mange af os, ja, som i det tilfælde her, over 9% af os, har det jo faktisk ikke særlig godt. Panodileffekten er det, jeg kalder det, fordi at man skal bare lige have lidt smertestillende. Man skal lige lægge låg på den her tilstand. Den her tilstand, som gør, at den piker så højt op, at man ikke rigtig kan agere. Man kan ikke passe sit arbejde, man kan ikke være noget for sine børn. Man kan ikke være noget for sig selv, så man skal bare lige have den dæmpet lidt. Når jeg arbejder med det, jeg kalder perlekæden, som du kan se i en anden video, som arbejder med årsagerne, hvor vi skal helt i dybden og finde ud af, at vi skal ikke bare dulme tilstanden, vi skal faktisk have den tilstand helt væk, inklusive årsagen. Så er det fordi, jeg egentlig hellere vil arbejde med dig i den nye tilstand, så du ikke bliver ramt af den igen. Men husk, og sådan har du det sikkert også, at vi er nogle flokdyr. Vi er nogle flokdyr, som går rundt og måler og vejer os på hinanden. Og vi har ikke tid til at gå i dybden med så mange ting. Panodileffekten, det er noget, vi lider af alle sammen. Og det er fordi, vi skal præstere og agere. Men spørg lige dig selv, hvor meget du i virkeligheden egentlig kunne præstere og agere i kærlighed, i effektivitet og de mål, du gerne vil nå. Hvis du ikke har de der 50-100 kilo slævende rundt på i panodileffekten. Fordi du ved udmærket godt, at når du tager en panodil, så fjerner du jo ikke årsagen til hovedpinen. Når du tager en panodil, fjerner du jo ikke årsagen til, hvorfor du har smerte et eller andet sted. Den er der stadigvæk. Den bliver bare dulmet. Lad os nu lige komme ind og fjerne den egentlige årsag, i stedet for bare gå og lade som om. Derfor panodileffekten. Tak fordi du kiggede med.